Hey, hey. Så er jeg på skærmen igen med mere Zelda. I dag bliver bare business as usual. Vi skal igennem Gerudo Desert, eller så meget af den, vi nu kan nå. Og så på torsdag er der desværre ikke nogen stream. Der er stream aflyst, så ja. Sådan er det. Nå, men sidste gang, der kom vi til Gerudo Town, og det der så skal ske nu, det er, at vi ligesom skal finde ud af, hvordan filer vi kommer ind i The Divine Beast, der er i det her område. Og det man plejer at gøre, det er, at man snakker med, med lederen af den landsby, vi nu er kommet til. Så det gør vi nu. Vi snakker med Ryu, som er Gerudo Chief. Fit. Yet another traveler. How did you get in here? Jeg gik. Seems you have something rather interesting there. No. Min Sheikah Slate, eller hvad? Eller det faktum, jeg runder med Master Sword. You think you have what it takes to subdue something so powerful as the Divine Beast? Ja. Yeah. Jeg har gjort det to gange allerede, så hvorfor ikke? Wait a minute, you're a man! Eller Vogue, som de kalder det. Quest, oh nej. Long Sister Silver, hey, velkommen til. Fedt at se dig i chat. Wow, jeg har meget... meget ro i halsen. Okay. Nå. En af grundene til, at jeg så godt kan lide Gerudo-questen, det er, at man ligesom bliver sendt på en lidt længere quest af, af den her tribe. Inden man ligesom kan komme igennem med... op til selve Divine Beast. Pyte, velkommen til. Urbosa Hjerte. Yes. Best champion, eller en af dem. I'm thinking about it. Ud og have fat i
Thunderhelm. De har en mega nice armor. Det er ærgerligt, man ikke selv kan få den. Okay. Ja, fair nok. Så skal vi ud i ørkenen. Det... Oh. Savota. Ja, jeg skal nok hjælpe dig med at nakke den der Molduga, men det bliver sgu ikke lige nu. Jeg har vigtige ting at tage mig til. Nå. Hvordan ser det ud med mad i min taske? Okay, jeg har pænt meget, så det burde være fint. Nu skal jeg se, om jeg kan huske, hvor filen vi skal hen. Jeg tror nok, det er deroppe et sted. Du græder, hvis Gerudoen ikke er med i Breath of the Wild 2 eller Urbosa. Men ja, der er ikke så mange... jeg tror ikke, der er så mange, der kommer og ser med i dag, fordi... hvad hedder det? Yoshi er jo i Prag, og jeg ved, at Yoshi også er indisposed. Så, men nu må vi se, hvor Patrick og Champion er. Og Scotty... Nej, han plejer ikke at komme til, nu at komme til Zelda Streams, men det er ikke en undskyldning. Ej, der er jo også internet i Prag. Til gengæld, så streamer jeg ikke på torsdag, fordi at jeg simpelthen ikke er hjemme, så... Kan jeg stille det her, tror jeg? Oh fuck, det var en Traveler's Claymore. Come on. Jeg ved ikke, hvor Champion er. Men han har garanteret en dårlig undskyldning for, hvorfor han ikke er. På torsdag, der skal jeg hjem til Vestsjælland. Okay, jeg tror lige, jeg er inde i en sandstorm her. Nok det, jeg skulle bruge. Det er det, jeg skal bruge statuerne til forresten. Ja, det behøver jeg slet ikke. Det er simpelthen, jeg skal hjem og spille... Holy shit, det er jo hyggeligt det her. Hjem til hjemstavn og spille Dungeons & Dragons i weekenden. Men jeg bliver nødt til at tage afsted lidt tidligere. Vi starter allerede kl. 10 om fredagen. Aha! Et shrine. Nå, farvel. Shit, man. Jo tak. Det plejer at være ret nice, så nu vil vi se.
Det her burde ikke være et DLC shrine. Det burde... Ja, det kan jeg sgu ikke huske, altså. Jeg synes bare, de plejer at se anderledes ud. Det kan man sgu ikke nå. Så må vi jo stoppe den i luften. Ej. Nå. Det var for lavt. Ej. Hvad sker der? Sådan der. Nå, der putte den vel bare. Nej, jo. Okay, fint nok. Ja, der må være en skattekiste derinde. Ja, ja, der er noget herovre. Den var en filan, før jeg fat i den. I see. Yes, I see. Jeg skal op over puder. Så. Da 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 da. Moonlight. Shimmy, shimmy, shimmy. Jeg kan ikke udtale ord. Jeg har prøvet i 20 år. Jeg kan ikke udtale ord. Og nu kalder vi det bare en skimitar. Men det er nok noget med... Det er nok noget, det, ja, jeg ved sgu ikke. Jeg har aldrig slået det op. Så jeg har ikke været nysgerrig nok til at finde ud af, hvad fanden udtaler det. Men, det er en lidt sværere end en sort. Åh, oh, så er snestormen, sandstormen væk. Genialt. Eller hvad? Krumsabel. Okay, det er sgu et fedt dansk ord. En månelyskrumsabel. I stykker. Okay. Sådan der. Hov. Sådan der. Boomerang.
har du set Bjergkøbing Grand Prix? Ja, men det er eddermame med mange år siden. Hold da op. Så jeg kan ikke huske, handlingen. Jeg kan huske, den var super hyggelig. Ja. Det er også vigtigt at have en krumsabel, vil jeg sige. Altså, kom nu her. Godt lige at bruge sin hale som en vifte. Det er sgu meget fedt, det tager det. Ej, kom nu. Ja. Kom her. Ej. Fint nok, fint nok. Okay, så kunne jeg faktisk have. Haha! You can't run from me! Sand seal. Har du sand boots? Nej. Det har jeg ikke. Jeg kan ikke huske, hvad de gør. Eller så. Det er bare perfekt. Men det her er den rigtige vej. Nu skal vi op til Yiga-klanen. Jeg kunne godt have tænkt mig, at alle, hvad kan man sige, alle racerne havde en eller anden form for quest i den her stil med man som. Skal gøre noget mere end bare at. Altså, der er nogen, hvor du skal. Så skal du klare en anden shooting range, og andre, hvor du bare skal. Ja, man må sige, følge ham der gutten op til. Til bjerget, men det er stadigvæk sådan lidt. Så ikke lige så fede som den her sidequest. Den her sidequest, der var. Det er ikke engang en sidequest, det er jo en main quest. Det er ret tørt i Ritu Village. Men det er også rimelig tørt ude i ørkenen, men. Det er så andre årsager. Heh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 e. Ej, okay. Aha! Wow. Okay. Psycho. Godt glemme det. Rigtig banana. Ha ha ha!
Et ægte tohånds sword. Jamen, han har jo lært at sige sword. Oh, der er flere ninja. Holy shit. De er nogle nasty ninja'er. Jeg hader at kæmpe mod mere end ét target i Master Mode. Det er simpelthen så svært. Ned med dig. Der er tre. Oh shit. Altså, kom her. Nå. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har det så svært ved at spille Zelda for tiden. Det er godt nok controls, når jeg er svær. Du har købt Switcher 3. Okay. Men det er ikke kommet nu. Ej, det er også svært. Men du har vel spillet det før, så. Så kan vi stadigvæk snakke om det i næste episode af Endcast. Nå. Hvad er det her? Det ligner en udgang, men det er det ikke. Der må være et eller andet. En nøgle under en sten, eller... Hvad er passwordet? Eller er der flere ninjaer, jeg skal nakke? Der er ikke ninjaer, der er fandme... Holy crap. Altså, hvorfor skal det være så svært for mig at spille det her spil? Simpelthen et håndsvåben, altså. Grynvald kunne ikke høre mig. Det er også fair nok. Nok fordi jeg skal finde hende der garden først. Så jeg gjorde den samme fejl første gang jeg var her. Oh. Hvad er det hernede? Shrine. Seek power and soul to offer a shiny blue stone. Har jeg dem, eller skal jeg samle dem op? Luminous stone, har jeg solgt alle dem? Nå, så må jeg tage en.
Først nu fangede jeg din Ringenes Herre reference der, Pytte. Med passwordet. Møllon. Jeg mener, er det ikke Ringenes Herre? Predator. Nå, nu er den snart 7:30. Kan jeg vide, hvor folk bliver? Altså, ikke fordi, jeg synes, det er mega hyggeligt, at de to sidder og snakker med. Det synes jeg sgu er nice. Men, så det er lidt tamt. Folk ved vel, det er tirsdag. Jeg troede, der var... Åh, det er rigtigt, jeg skal... Yes, bombe. Bombe, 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 bombe. Det hedder, den hedder 2 bombs. Oh. De er gået i hi, ja. Så der må være nogle af dem, der har en eller anden form for... Okay, det var måske ikke lige tæt nok på det der. Sådan der. There we go. Der skal man sådan lige, der skal man bare håbe på, at bomben der flyver, som man gerne vil have det. Oh, godt, jeg troede, der var, jeg var bange for, at der ikke var mere, end bare den ene postel. Sådan. Nå, okay, fuck. Never mind. Der er mere til den puzzle end bare det. Sådan. Juhu. Men hvad med den treasure chest? Der burde være et sted. Åh, oh, fuck. Åh, oh, shit. Nu ved jeg, hvorfor den hedder 2 bombs. Damn. Men er der ikke en treasure chest? Det må der næsten være. Okay, de har tænkt sig om, så man ikke kan komme derop i den der skål og sidde. De er ikke helt dumme, de der Nintendo. Folk der. Altså, der må da være en treasure chest et eller andet sted. Jeg hader at gå ud uden at finde den, fordi så er der sådan en lille mærke siden af, der står. Du har ikke fundet alle treasures.
Jeg har gjort alting. Nå, nej, det har jeg ikke. Jeg har ikke lavet taget Korok Seeds, så... Jeg kan ikke huske, om det er requirement for at stå 100% på mappet, men... jeg ved, at Korok Seeds er det eneste, jeg ikke har taget. Okay. Jamen, så har jeg ikke fået 100% på mappet. Okay, den ryger faktisk op i skolen. Hmm. Det troede jeg sgu ikke. Eller er det kun firkantet, der gør det? Den er i hvert fald landet deroppe, den firkantede. Sådan der. Nogle treasures? Nej. Et eller andet. Du manglede et eller andet. Lille ruinområde sydøst for Death Mountain. Åh, ja, okay. Det tror jeg, jeg havde fundet. Ja, der er nogle områder, der ikke er nævnt på kortet, tror jeg. Men ja, sorry, jeg har sikkert misforstået, hvad du mener. Jeg har fokuseret meget på den der puzzle. Den der treasure chest, der jeg aldrig fandt, men så må det være. Nu må vi se en gang her. Jeg kan ikke huske, om der er en treasure, hvis man har... Jo, jeg tror det, hvis man har fået treasure, så får du det der ikon. Ja, okay. Så kan jeg måske godt... Ja, så kan jeg godt leve med det, tror jeg. Måske. Så står der ikke. Det er ikke sådan, at der står, du mangler en treasure her. Men det er jo netop, det er jo det der, det er jo det fede ved Breath of the Wild, det er jo... De gør alt for at undgå at give dig en checkliste af ting, du skal... sørge for, altså det er bare, du skal selv undersøge det hele. Nå, vi skal finde den der garden der, som der forsvandt i sandstormen. Egentlig også op til det tårn, der er et andet sted. Nå, det venter vi med. Det venter jeg med. Ah. Ja, der er simpelthen bare chill. Chill stemning i det spil her, for alle pengene. Det er helt vildt. Der er ikke nogen prompt eller noget, der sådan heller ikke skynder på en. Sådan, du skal huske, at du skal herhen for at klare... Der er ikke nogen fej eller navi, der kommer op og siger, hey, listen! Og så selvfølgelig med alle de der trivia-stykker, der bare ja, understreger den fede, afslappende, udforskende stemning. Ja, jeg ved ikke. Det, jeg elsker at spille der. Det er simpelthen... Et af mine
yndlingsspil i den her generation, hvis ikke mit yndlingsspil i den her generation. Eller generation, inden for de sidste mange, mange, mange år. Ej, kom nu. Nu hvis jeg skyder han der med en... Åh, okay. Pis, min sidste. Hvad hvis jeg skyder med den her? Nej, hvor er den irriterende. Åh, okay, det er noget lort, det. Ja, nå. Det var første death. Jo. Pyte skriver, jeg har aldrig forstået dem, der savnede bombastiske temaer i overbødelsen, der ikke, uanset hvor godt det så var, og træffede den ikke lige af at lytte til det samme 3-4 minutter nummer i flere hundrede timer, er enig. Altså, jeg synes, det er fint, at der er temaer, der ligesom har den der bombastiske altså for eksempel i bosskampe og sådan ting, der har du jo stadigvæk temaer, som der virkelig går til den, ikke? Men jeg synes, det passer helt fint, det her, den her minimalistiske soundtrack, som du har i Overworlden. For ja, jeg ville godt nok blive træt af at høre Hyrule Field i 100 timer. Du bruger virkelig meget tid derude. Så selvfølgelig kunne man godt snakke om, der kunne være noget variation, men skal lige. Jeg er sgu godt tilfreds. Det er virkelig vokset på mig. Lydsiden på spillet. Patrick Bay. 27 måneder i streg. Det må jeg nok sige. Det er sgu crazy. Helt enig med Pytte er han også. Fedt. Fedt, fedt, fedt. Men jeg er enig med jer begge to, så. Hey. Oh. Et ishus. Jeg bliver også nødt til lige at tage tilbage til byen, for lige at høre, hvad fanden det var. Jeg fulgte ikke helt med i, hvad de sagde, de der skide vagter. Så har jeg spillet det mere end dig, Patrick. Hohoho. Men der er ingen af os, der har spillet lige så meget, som Pytte har. Holy crap. Det er fordi, jeg ikke er kommet til at unlock. Det er fordi, den der venneliste, den er låst bag, jeg ved ikke, hvor mange baner. Det er helt sindssygt. Caruso Valley. Så det er herude et sted, hun er.
Så taler jeg med den blege Gerudo. Oha. En legendary driver. Men du fik ikke Metal Mario som din aller første character. Hvad siger du? Og det var bare Bartha, hende. Nå, den nordvestlige. Det er den her. Der er en guard herude, der ved mere. Okay. Det er et problem, Patrick. Det er simpelthen ikke godt nok. Men hvis kaptajnen ikke har gået nogen steder, hvordan kan du så vide, det er mig, hun har snakket? Okay, fair nok. Har jeg ikke klaret den? Jo, den har jeg klaret. Hehehe. Bare sak. Jamen, jeg vil meget gerne købe en sandsel. Ja, låne en, leje en, og det var. Er der sindssygt nogle år? Jamen, de er sgu ikke bange for at vise store former i i Gerudo Town. Det er det sgu ikke. Nå, så er vi jo tilbage ud til den valg. Det kan være, at jeg efter at have snakket med nogen, nu kan få lov til at... Ja. Kom videre med os. Skal jeg prøve at finde den der Bartha, der er far vild, eller også er hun blevet taget til mig. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Og det er egentlig ret fedt, at jeg ikke kan huske det, fordi så... Ja. Så er det som at spille det igen på første gang. Ikke ske. Jeg ved ikke. Jeg håber, jeg kan komme ind nu. Hvis ikke, så... Så ved jeg sgu ikke.
Nej, jeg vil gerne af. Tak. Hjælper at trykke på den rigtige knap. Ja, nu er der sgu åben. Det er irriterende. Jeg skulle bare snakke med den rigtige person. Det synes jeg så, det er lidt et kritikpunkt. At jeg ikke bare kan gå ind. Hvis, altså, det kunne være fedt, hvis man kunne få fat i Thunderhead, inden man overhovedet kan tage ned til Gibraltar og sige, når er det den her, I kigger efter? Klassisk Zelda-opsætning. En platform med en masse fakler rundt om. Hvis jeg bare havde Dense Fire, så ville det have været perfekt. Ja, fuldstændig unplayable nu, Patrick. Ah, shit. Ups, jeg brændte mit skjold. Ja, ja, lige præcis. Det er ikke Rockstar level bullshit, vi er ude i her. Det er det på ingen måde. Daruk's protection is now ready. Daruk's protection. Oh yeah, ready to roll. Vicious sickle. Oh yeah. Dansk mere på. Ej, jeg synes altså ikke, det er så slemt, som folk siger. Jeg har altså hørt, altså jeg spiller over mange japanske spil, ud over Nintendo-spil, og der er altså mange spil, hvor der er dårligere dubbing, det vil jeg altså sige. Der er jeg ikke enig. Men, som den weeb jeg er, der foretrækker det, er der selvfølgelig de japanske stemmer, men det er jo så bare... Der er lige noget med Zeldas voice actor. Hun kunne godt være lidt bedre, men jeg synes ellers generelt, at de der champions, de er okay. Så nu har jeg været alle steder. Mifa. Ja, jo. Det kommer vi til at... og høre her på stream, det er også et beast, jeg mangler. Så der var hun sgu da. Barta. Det er meget sjovt, det er sådan et reverse Gerudo Fortress, det her egentlig. Fordi at du jo i Ocarina of Time skal infiltrere et Gerudo Fortress. Og hvor du så kan blive fanget og opdaget alle de der ting. Men her, der har du faktisk, at det er Gerudos, der har problemer med nogen, der gør det samme. Det er sgu egentlig meget fedt. Det havde jeg faktisk ikke rigtig tænkt over første gang, jeg var. Oh shit. De har nogle mega fede svær, de der. Du skal ikke noget. Du skal bare ned, så jeg kan få det svær. Hvad? Fuck.
Wow, okay, okay. Shit, man. Ja, var han svær? Så er det en katana-svær-agtigt. Sådan. Det er tætteste, du kommer på katana i det her spil. Nå, men det synes jeg, jeg er nødt til at tage the big guns out. Master Soldinger. Okay, jeg smadrer med boomeranger. Aha! Oh, okay. Fuck. Okay, det gør, at jeg bare skal droppe, desværre. Det er sgu ikke det værd. Jeg kan sgu ikke lige nå at stunne ham nok. Jeg tror, jeg bliver nødt til at vente til, at jeg får Rosa's Blessing. Så får farme de der. Men, oh well. Eller skal jeg bare bait ham med bananer? Du har ikke set noget. Det er så fedt. Bananer. Nå, han tog dem bare. Men det er en god måde at distrahere dem på. Så ved I det. Giga-klanen elsker bananer. Ja, det vidste de nok godt, men så den der ikke gjorde. Fuck. You ain't seen nothing. Aha! Hold kæft, man. Så smart. Så smart. Jeg har fundet bananlageret. Det her, det er det værste slag, jeg kan give i Ica-klanen. Det er at stjæle alle deres bananer. I'm a mean mofo. Nærmest et banan-ælder, ja. Det skal lige før. Nå, hvorfor kan jeg ikke komme op der? Det er ikke godt, det her. Nej, jeg har ikke gennemført Ori, Pytte. Jeg stoppede lidt med at spille efter... hvad hedder det? Efter sidste gang.
Fordi jeg bliver sgu træt af det. Så vil jeg sgu ellers spille noget Zelda. Og jeg ved godt, det er et mesterværk på alle punkter, men... Hvad? Så han nu? Du kan jo ikke se en skid, mand. Men efter den der del i den der skov der, hold kæft. Nu er jeg træt. Nu er jeg så også ved at... Jeg har spurgt rigtig lang tid på at spille... Hvad hedder det? Hvad hedder det nu? Dragon Quest Builders 2 på PlayStation. Fordi jeg synes faktisk, det er lidt sjovere at bruge tid på lige pt, end et spil som Ori. Også fordi, jeg har spillet mest Ori på stream jo, men ja, jeg har sgu hellere vel stream det her. Det har jeg sgu. Kæft, jeg har mange bananer. Hvad sker der, mand? Det er jo crazy. Nej! Ja, det var jeg. Okay. Så er der altså bud om bananerne. Så. Mighty. Oh, nej. Men. Det var ikke det, jeg kom efter. Det er noget med, at der så er en dør, der lukker her. Nej. Oh, fuck. Der er et hemmeligt rum et eller andet sted. Som jeg husker. Oh. Det var en nice crossover her. Det er klart. Den skal helt herud i hvad hedder det? Oh. Ah, okay. Det er smart. Så kunne jeg jo lige se noget herovre. Haha. Nå ja, det er rigtigt. Åh oh, nej. Jeg skal lige op mod The Big Boss. Altså, det er sgu meget smart. Ligesom, så stikker der lige en metalkiste op, så tækker du den, og så ser du lige bag ved den. Hov, der er sgu da en væg, jeg kan gøre noget ved med min magnet. Det er sgu egentlig meget godt. You're that Link guy I've been looking for. Come on, I am the leader, the Yiga clan, the strong, the burly, the one, the only. Master Koga! Jamen, jeg tror åbenbart, at Yiga clanen er klogere end Gerudo clanen, fordi de kan rent faktisk se igennem hans... Nej, jeg lige skulle skifte... Kust. Dyme engang.
Nu så kæmper her. Den kan jeg sgu ikke stoppe. Okay. Åh, det er rigtigt. Jeg skal skære ting i hovedet. Nå. Han lærer sin fejl. Haha. Så er der altså en ninjutsu. Okay, jeg skal vente til de er over ham, okay. Der er pis. Så sent. Jeg tager lige en bedre bue. Og så slam. Hvordan fanden røg han den vej? Nå. Don't ask stupid questions. Nu bliver det seriøst, det her. Nå. En metalkugle. Er du sikker på, at du ved det? Jeg er den eneste, der tænker, at det kunne være Tinkle in Disguise. Det kunne det vel sådan set godt. Med den pasform, han har. Men jeg har det fint med Arkham, så. Ha, I got it. A secret technique taught by my father's mother's father. It will destroy you. Uh-oh. I'm still over there. Oh, nej. Coward! I shall be remembered. Hvad kæft det gik ud. Må ikke det er The Thunderhelm. Det er det sgu. Nå, vi skal lige op i det her område og se, om ikke vi kan finde det der tårn, jeg mangler. Kululimba! Tag noget varmt tøj på, eller mærke det her.
dragon på Moblin Spear. Ej, jeg tror jeg overlever. Jeg ved jo, jeg ved ikke om folk ved hvor meget jeg hader den ting til tinkle. Hvis nu skal jeg noget varmt tøj på. Fem pile. Oh shit, it's an ambush. Oh fuck. Oh shit, man. Det tager så meget skade, når jeg ikke har mit andet armorsæt på. Jeg skal altså snart opgradere nogle ting. I må hygge. Jeg er out of here. Hvis jeg får lov. Det ser sådan ud. Der er et shrine et eller andet sted. Shrine heroppe. Oh, der er en af dragerne. Nice. Jeg har kun nok én af dem. Kom nu. Jeg kan ikke passe, jeg er så dårlig til combat i det spil her. Kom nu. Står du stille? For fanden. Ja. Skrid med dig. Det er koldt heroppe. Sigtbarheden også bare natter, mand. Åh, ja. Fuck, jeg har ikke noget fire. Det kan jeg selvfølgelig lave. Jeg har træ, jeg har flint, og jeg har metal, så... That's not a problem. Men jeg har ikke noget til de der... Måske ser de mig ikke. De har allerede set mig. Nå, skal dig, og jeg skal have dig. Jeg vil endda ikke se mig, fine. Jeg behøver slet ikke det. Jeg tager min fakkel. Det tager noget tid, men det virker da. Går det hurtigere, hvis jeg gør sådan her?
Overhovedet ikke. Men ja, kan også bare gøre sådan der. Det tager noget tid, men sådan det. Er I klar til Ring Fit på fredag? Jeg er nok ikke lige spil for mig, men altså. Patrick tror lige, han skal se Christians spille før han kan vurdere, om han skal have det. Ja, det er en god en. Jeg kan godt lide at få meningen fra Master of Motion Controls. Er det overhovedet shrine, der er herinde, eller er det bare en kæmpe freaking isbok? Der er en drage i luften. Der er bare sgu et shrine her. Det tog 5 minutter tid. Og ja, så er det ild. Og is. Offer before me a block of ice, only then the path forward shall open, bla bla bla. Okay, så vi skal beskytte den her isblok. Måske lige lidt for tæt på flammerne der, men ja. Okay, jeg kan hoppe. Fedt. Så bliver du lige stående der. Så gør vi sådan her. Det lyder sådan en rigtig, rigtig fed tinkle ting. Hvad fanden er der det? Nå, der er en kiste derinde. Frostblade. Det var ikke engang Iceblade eller Blizzardblade. Det var Frostblade. I forhold til hvordan japanerne ville sige de her ting. Hvordan fuck gør jeg det her? Ret lille den der isblok der. Ej, sådan der. Så jeg går den op, og så hvis jeg kan stoppe tiden. Det kan jeg sgu ikke nu. Au! Au, au, au. Okay, skal jeg så bare kaste den igennem, eller hvad?
Yeah. Okay. Ahow! Skal jeg skynde mig, inden min isblok den smelter for helvede. Tra-tra-la-tra! Di-li-li-li-li-di! Ja, jeg gjorde det. Jeg skulle bare være lidt hård ved den der til sidst. Ja, jeg har faktisk fundet en del orbs. Jeg skal snakke noget mere stamina. Stamina, mina. Waka waka Så skal jeg ikke synge mere, fordi så kommer Twitch og siger, vi har opfanget, at du synger en, at du afspiller en sang, som der er copyrightet. Ja. Nå, så er der sgu ikke så meget snestorm tilbage, det er sgu meget godt. Fordi det er morgen sikkert. Nå. Vi skal lige op i bjergene en gang. Jeg vil gerne lige finde det tårn, der er heroppe, inden jeg går tilbage til byen. Fik jeg egentlig den der? Ja, det gør jeg. Der var noget. Nogle sætter silver lige kunne være med på der. Det er en irriterende catchy sang, okay? Virkelig irriterende den sang. Bjørn! Skal jeg kræfte, at vi ikke har noget med at gøre? Okay. Altså, jeg har ikke set noget heroppe fra. Der må da være det der tårn et eller andet sted. Skal det over den der bjergtop derovre? Nu er en snestorm der derinde. Det er så tegnet for, at jeg fik... Ah, for helvede, så kører den bare. Nu kører den bare. Det er irriterende. Det var mig selv, der startede. Jeg kan ikke rigtig skyde skylden på andre end mig selv. Mener der bare, der er et freaking tower her. Smask. Silver Ruby! Oh, fucking... Hvide sataner. Ikke godt.
Shit, jeg kan ikke kæmpe med den her armor, mand. Jeg tager alt for meget skade. What? Headshot. Er det ispil, I har til mig? Det er det da. Oh, jeg også dem her. I tag. Ingen skade, altså. Ej, okay. Fuck, det er et dødt løb, det her. Det er et dødt løb. Abort, abort. Jeg må indrømme, Pytte, jo mere jeg ser fra Little Town Hero, jo mindre ser det ud som et spil for mig. Jeg synes godt nok ikke, det tiltaler mig. Det jeg har set. Fuck. Der er tårnet. Puh. Jeg synes nok, jeg var bare alt for højt op i forhold til, hvor det var. Lad os lige ind og have noget... Stamina. Fuck. Ah, shit, det kan jeg ikke få her. Jeg turde sgu ikke, Pytte. Jeg turde sgu ikke. Jeg tror, jeg er nødt til lige at få noget mere højde på her. Ikke okay. Okay, han døde. Holy shit. Dragonbone Moblin Club. Oh. Nå, men jeg gider ikke have så meget af de her fucking spyd. Så skal ikke være det. Jeg hælder den her. Jeg hader at bruge spyd egentlig i det her spil. Jeg synes ikke, de er særlig fede våben. Er der ekstra fall damage på Master Mode? Det ved jeg faktisk ikke. Det tror jeg ikke umiddelbart, men det kunne der da godt være. Au! Pis. Nå, nu prøver vi igen. Jeg sparer lidt højde på mit hop, sådan så... Fuck, ja, det er for ambitiøst det her. Oh. Nå, men... Det er det, der sker, når man ikke bare tager sig tid til at kravle op. Så kan jeg sagtens nå det. Ja, de er sikkert meget gode, men jeg synes bare, jeg har bare svært, generelt svært ved at slås i den her omgang. Jeg ved ikke, hvad fanden det er ved kampsystemet. Det er som om, jeg... Altså, jeg har jo vendt mig til alle mulige ting, som... Det er også anderledes end Dark Souls, for eksempel. Dark Souls, der venter jeg mere på at sådan ramme nogle bestemte angreb her. Der skal jeg bare helst ind i plæsket på dem, og så dodge, og så skjold op, og ja, jeg gør nok det svært. Jeg ved ikke, om det er Master Mode, der gør det, eller hvad. Det må da næsten være. Så svært synes jeg ikke, det var første gang, jeg spillede igen. Man med langt ned det tårn går, men det giver jo fin mening i forhold til, hvad vi ved fra tåren. Der sker nogle gusne ting. Ned under jorden. Jeg har jo...
Let's hear it. Det er noget med, at solen skal stå på den ret rigtige måde. Jeg tror altså næsten, vi er der. Det er det hyggeligste, når man kan høre kassemusik. Jamen, helt enig.30 år senere. Det er min lille region, det tårn der. Det er selvfølgelig bare mest det der snemåde der. Nej, jeg prøvede, men det var ikke helt muligt. Åh fuck, den går den forkerte retning. Nej. Så venter vi da bare til det bliver morgen. Det skal ikke være det. Nå, det er ikke en metalvåben, det der. Jeg bruger en isvær til at lave ild, det er perfekt. Sit by the fire till noon. Nå, jeg er træt. Ja, så er det bare med vent. Så jeg siger, hvor meget bevæger den sig med i sekundet. Nu er jeg altså ikke særlig meget, men jeg tror ikke, det kommer til at tage så lang tid. Jo, det gør. Men, ja, vi har tid nok. En halv time. Det kan ikke tage mere end 5 minutter. Det kan jeg slet ikke. Ja, vi har kast til det ved underholdning. Det er super nice. Så er jeg også gå i gang med at anmelde et spil, der udkom her sidst på måneden. Så har jeg ikke sagt for meget. Så det bruger jeg også noget tid på. Det er også en anden mulighed, en anden grund til, at jeg ikke gider at spille Ori. Jeg har bedre ting at tage mig til. Gør nu! Det ved jeg jo ikke om. Det kan være, at du kan gætte dig til det. Jeg vil selvfølgelig ikke bekræfte noget, men det er bare din lille teaser. Det er Twitch-spil. Wow, surprise! Zone anmelder Switch-spil. What? Det kunne godt være Monkey Ball Banana Blitz. Det kunne det sgu godt.
Det kunne man ikke helt afvise. Kom nu. Nu er den næsten. Hvis du kunne se ned til Gerudo Town herfra. Det skal være fedt. Så er det om sigtbarheden, for det ikke er helt. Jeg kan også se kamelen. Der er en sandstorm derude. Er det derude, Malduga er? Nu sker det snart. Kan I mærke det? Skal jeg egentlig stå dernede? Det håber jeg ikke. Det skal jeg! Fuck! Lort. Nej. Hvad fanden? Nej, nu har jeg ventet så lang tid for ingenting. Ej. RIP. Fuck, man. Ja, det gider jeg ikke. Okay, nu bliver jeg sur. Pis. Det var spild af tid. Jeg gider ikke gøre det der igen. Det bliver på et andet tidspunkt. Det bliver offstream, hvis der bliver noget. Og så siger jeg bare, fuck it to this Ryan. Uff. Hvad fanden skulle jeg gøre, mand? Jeg stod dernede, men der... Jeg havde sikkert ikke hørt ordentligt efter. Men det var ikke nok. Altså, det lyste op jo, da skyggen var på, så... Jeg har glemt at skifte tøj. Ingen mænd tilladt, medmindre du er en Goring. They don't have a choice. Nå, jamen, fint. Så... kan vi da måske lige nå op i kamelen, så man siger, nej, det lyder mærkeligt. Ja, men det er jo rigtigt nok, altså. Okay, Buliala. Kæft, hun er høj, mand. Sindssygt. Det kunne da også snilt være, Bytte. Ja, det er lidt ung af en høvding at være, må jeg sige. Tada! How do I look? Behøver jeg at kommentere på det? Men det minder så Link om noget. Du har rigtig mange gode forslag, Pytte. Det har du. Jeg vidste så ikke, at Ice Age Scratch Naughty Adventure udkom i slutningen af måneden, men... Oh well. No. Ah, well, you certainly got here fast. I should have expected as much from the princess's own appointed knight. She was out on a survey all day today.
Spørgsmålet er, om de der voice actors har set, hvad de lægger stemme til. Have the two of you been getting along all right? It's okay, I know. Your silence speaks volumes. Men han siger jo aldrig noget for helvede. Er der ikke nogen af jer, der har opdaget, at han aldrig siger noget? Don't worry, it's not like you carry blame in any of this. It's unfortunate. She's put in more than enough time. Ever since she was a young girl, she's gone through rigorous daily routines to show her dedication. Mm-hmm. She once passed out in the freezing waters trying to access this sealing power. And she has nothing to show for it. That's the motivation driving her research. I'd be doing the same thing. She really is quite special. Men hvad med mig? Jeg er Link. You be sure to protect her with your life. It's quite the honor. The night brings a chill. It's probably time we take her in. Or... Barbossa! What was that? Okay, det er troll. Nå, vi kunne også bare vække hende med, at jeg summoner et lynnedslag. What's so funny? What's so funny? I'd like to know. It looks good. Not right now. It's a fully. Jeg har masser af practice. Jeg synes, det var en pæn hjelmpytte, ikke? Altså, det var sandhed. Det bliver ikke mere sandt. Nej, sådan der. Jeg ved ikke, om der er et eller andet godt armorsæt i byen, eller sådan noget i den stil. Jeg synes, jeg er blevet at huske. Det er ikke det her, der har jeg købt. Det kan godt være, det var noget, jeg får gennem at klare det. Ja, det... Det tror jeg nok, ja. Den har jeg vist klaret. Det er inde i byen, ikke? Goddammit. The secret club's secret. Pis, hun gennemskuder mig. Woohoo! Stamina. Sand seal, seriously?
Let's seal the deal. How do I set seal? The puns. Seriously? Okay, det var måske lige overkill at tage en sandsæl derud til, man. Holy crap. Nå, no. Oh, wow. Ja, det må man sige. God lokalisering. Golden bow. Jeg vil altså gerne have den gyldne bue. Ud med den der. Tommen er short as you. Skal du fronte på min højde? Jeg skulle længere op. Ej, fuck. Nå. Og de skal jo lige lære det. Det er jo ikke særlig mange spil, der er voice acting i Nintendo. Jeg skal ikke se mig. Barrows, nice. Of course. I retten til. Let's move. Jeg tror min sandsel er mere klar end jeg er. Let's do this. Der er den. Kamelen. Shrine nearby. Jeg har ikke tid til shrines. Oh crap. What's the matter? Jeg skulle bare lige et andet sted af. Hvor er den kamel? Oh, der er den. I see. Oh, crap.
Ikke godt, ikke godt, ikke godt. Nå. Nej. Au. Det går ikke godt, det her. Jeg venter lige til... Okay, jeg fryser rent faktisk lige nu. Oh. Sådan der. Lidt mere protection, det skal vi have. Jeg skal tættere på. Åh, oh, crap. Sige, det går sindssygt godt lige nu. Kom tilbage. Kom nu til. Kom nu herover for helvede. Kom. Tak. Hvorfor skal det være så svært at styre? Fucking sandsæler. Jeg fik et ben. Helvede. Kom nu. Okay, det er simpelthen for provokerende, det der. Ikke mange bomber, der er tjert tilbage. Det kan jeg ikke være. Nej. Man har kun én fod nu, så er jeg færdig med det her. Det er så åbenbart lige nu den svageste del af Gerudo-delen. Jeg synes ikke, det fungerer særlig godt, at det skal være så svært at komme ind i den der boble der. Protection
synes ikke, det fungerer særlig godt, må jeg ærligt tale lidt om. Jo, men jeg er jo nødt til at komme frem, hvis jeg skal gøre noget. Og når jeg så skal ind i hendes cirkel igen, så flytter hun den alt for meget. Se, så laver hun sådan en der, så jeg ikke kan komme ind i cirklen igen. Det er for svært at styre. Det går ikke fint. Jeg har brugt, jeg ved ikke hvor mange healing items, fordi jeg ikke kunne finde ud af at styre. Så ja, nej, det er jeg ikke begejstret for. Men det er jo nok mest bare mig, der er dårlig. Det er ikke fordi det som sådan er dårligt design, det er bare mig, der ikke... Jeg synes, der er nogle ting, der fungerer bedre i de andre. I have no choice but to entrust the rest to you. Hej, vent på mig. Jeg vil med. Det kan vi godt blive enige om. Den er mega fed. Har også en fed boss, og ja. Den er bare meget, meget, meget velfungerende, den her. Og se, hvor du føler, ligesom, du føler virkelig, at du er inde i et eller andet base, der bare, ja, går rundt. Det er super fedt. Der får du helt klart den der følelse af, at du er inde i noget, der bevæger sig og er mekanisk. Ja, så... Og det synes jeg, om jeg godt kan nå en lille bitte del af dungeonen. You sure do know how to keep a woman waiting. I can't wait to see you take Novoris back from Ganon. Novoris. One thing at a time. You'll need a map to find your way around. Jeg kan ikke slutte midt i en dungeon. Så har jeg noget at se frem til, når jeg kommer tilbage i næste uge. Jeg har tænkt mig at gøre op for, at der ikke er nogen stream på torsdag. Så planen er, at jeg allerede starter kl. 18 næste tirsdag og spiller helt indtil kl. 22. Nu er der heldigvis ikke nogen af de andre, der plejer at... Hvad kan man sige... at sige, at jeg skylder og sådan noget, der er. Men nu har jeg sagt det til jer.
Ah, fuck. No. Den kan jeg forhåbentlig få tilbage, den kiste. Det. Det er så fedt. Jeg elsker de her 3D-kort. Good work getting the map of the Divine Beast. The terminals that control Nabortus are noted by a series of glowing points. Take Nabortus back by activating. You're ready. Endelig en, der tror på mig. Nej. Ja, det minder helt klart om Primes Maps. Metroid Primes Maps. Vi skal lige afprøve og se, hvad sker der. Lol. Nå, er det rigtigt? Man styrer tre dele. Ej, det er ikke så slemt med at fare vild, tænker jeg. Åh, oh, okay. Godt ud igen. Fra fytte. Fra. Okay. Ja. Og det her, det er så hovedterminalen. Det er herinde, jeg skal kæmpe mod bossen. Okay, det er ikke den, der bevæger sig. Færre nok. Har jeg flere bomb barrels? Nej, jeg tror, jeg fik brugt den sidste gang. Jo. Åh. Åh. Okay, der er også en derovre. Okay. Du er den også ved at være 21, så jeg napper lige den her kiste, og så er det sådan set det for denne gang. Og så, som sagt, så er torsdag stream aflyst, fordi jeg ikke er hjemme. Og hvad hedder det?
jeg er tilbage igen på næste tirsdag, hvor jeg så planmæssigt regner med at streame fra 18 til 22, for at gøre op for den stream, jeg så ikke får streamet på torsdag. Så I må have en rigtig god uge derude, og så ses vi igen om præcis en uge. Hej.